Men vi skal ikke bare bygge så mange vindmøller som muligt. Det er både billigere og lettere først at nedbringe vores elforbrug, blandt andet ved at effektivisere vores apparater. Gør vi det, kan vi uden problemer dække en meget stor del af vores fremtidige elforbrug med vind. Og der vil også være nok til at levere el til både eldrevne tog og biler. Jo mere vi nedbringer vores elforbrug, og jo hurtigere vi bygger flere vindmøller, jo hurtigere kan vi frigøre os fra de fossile brændsler.